Hej folkens, og velkommen tilbage til en omgang med myrder. Kom igen. Look at this, vi tager derom. Så alle jer, der er ude, der spiller Roblox, fucking fedt spil for sådan. Jeg har også lavet nogle få videoer med Roblox, men dengang havde jeg bare ikke noget lyd til, så det var rimelig lort. Det er videoer, jeg lavede. Ja, men og jeg er sådan cirka heller ikke bedre nu. Jeg er Serif igen. Eller, jeg er Serif. Nu skal vi plukke nogle maskiner her, mand. Dumt. Det er sgu ikke særlig godt at gemme sig herinde. Især ikke, når man skal stikke nogle halvfede myrder ud, mand. Jeg skærer dem. Nej, jeg kan ikke sige, jeg skærer dem. Jeg plukker dem ud i 4.000. Et halvt stykke. Ja. Og der er ikke nogen, der skal myrde folk. Nej. Du der. Du er helt klart myrderen. Der er ikke nogen, der skal gå efter mig. Hvad med nej? Nu går jeg ned i min sikkerhedsbase. Jeg kalder den til ambulance, siger Flyfoot. Okay, det er fucking dårligt sikkerhedssted. Ikke for noget. Ikke for noget sikkerhedsbase, men du er bare så fræk. Gæst, hvordan kunne du vide, at jeg var hernede? Gæst, du er myrder. 100 p. Det har altid været gæstene, der bliver myrder. Nej. Flygt for helvede. Jeg har en pistol, og jeg er ikke bare en kostbid i hovedet af dig, mand. Det var lige lovligt satans. Du gik lige på tæt på. Jeg tror lige, at du skal med mig på stationen. Jeg skal lige lave en lille afhøring her. Det er satans. Der er en, der er død. Og hvad er det, der har kniv frem? Der er der ikke noget, der har kniv frem. Okay, det kan jeg godt glemme alt om. Nå, myrden gik ud. Kæft til en kedelig myrder, mand. Wait. Kedelig myrder. Og klokken er 8:30, og jeg har bare lyst til at lave det. Altså, det er fordi, jeg er blevet sådan. Jeg tror ikke, jeg er syg, fordi det magter jeg altså ikke. Jeg tror bare, jeg er blevet ligeglad med skolen. Det er heller ikke noget nyt. Jeg magter altså ikke, at folk bliver ved med at spørge mig om, om der er nogle fuckboy, der vil trade med mig. Det gider jeg altså ikke. Nej. Fordi det er lidt irriterende. Jeg ved godt, at jeg har det der elite-ræk, men stadig. Jeg vil jo lige sige nej. Men okay, jeg kan godt se, hvorfor. Altså, hvorfor ikke spørge? Måske skal man ja. Så man fandt ud af noget stå elite med. Jeg blev ingenting i den runde. Det er rigtig kedeligt, men fuck yeah. Lad os se, om vi kan få det bedste ud af det. Okay, jeg er død. Jeg sværger, jeg er lige gået forbi ham der, altså rimelig fredelig ud ifølge mig, men så tog vi kniv frem og bare, Jamen, altså, jeg har 300 money, en diamanter, det er kæft dejligt. Lad mig se, her. Ikke, vi kan købe kæde, nej, vi kan. Okay, jo. Man kan ikke købe kæde, nej, vi kan. Okay, jeg har købt det her sit-evne, så man ikke kan se, at hvad sattes? Kan man ikke købe noget lige nu af shoppen nede? Det er rimelig røv. Her røv. Du er dum røv, der kun kan ske. Jeg har ikke gjort noget. Okay, det der videoklip bliver jeg nødt til at se. Det, ja. Jeg lægger lige op et link i beskrivelsen dernede, hvor I kan se det der klip der her røv. Det er fra Alfa 1, den er kæftig godt. Desværre kan jeg ikke finde Bamsefars slikkepind for Alfa 2, men stadig. Jeg tror nok, den er lidt populært. Man kan altid lave, når jeg får sådan, giv et like, hvis I gerne vil se flere videoer, hvor jeg laver sådan nogle her ting. Jeg spiller lidt Roblox, jeg kan også godt spille Phantom Forces, okay, det gør jeg nok stadig. Men ja. Jeg tror, det ved jeg ikke. Eller bare giv mig views. Hvis jeg får 10 views inden for en måned, så laver jeg et Phantom Forces video. Og jeg ved godt, det er lang tid siden sidst, jeg lavede en video. Men jeg har købt et nyt kamera, som der er lige så lort som det gamle. Ja. Og jeg tænker, når jeg får de der
1000 subscribers, så laver jeg de der Q&A spørgsmål, som jeg sender ud på min Facebook, som I faktisk også godt kan gå ind og følge. Men ja. Så derinde, det bliver mega godt, fordi det bliver mega hyggeligt med. Okay, jeg havde været. Så jeg kun sovet en time i nat. Der kom en kat i dag, og så har lavet lort over hele huset, mand. Synes jeg næsten. Ej, det er en kat, den er bare... Jeg ved ikke, hvad der sker for den, mand. Jamen, det er det. Nej, det er dem myrder der. Hvor fuck er det her for et rum, mand? Hvorhen har du fundet det her rum? Altså, helt ærligt. Kan man ikke lige... Kom nu. Lort. Okay. Men jeg kan ikke engang huske, hvad for en band det er, vi spillede. Jo. Nu kan jeg huske det. Nej, jeg kan ikke. Lort, men det der, det er i hvert fald et godt rum, tror jeg. Mest fordi jeg er fucking sikker, hvad? Hvis jeg ikke vidste, så skulle jeg ikke mange, der ved det, mand. Jeg er fucking træt af at hele tiden sige, mand. Jeg ved godt, jeg er mand. Fucking Dan is the fucking man. Okay. Det var sådan. Hvor er det plads? Det er pæreblad. Procenterblad. Legeblad. Så er jeg, der godt kan lide det der bro. Det er fint nok. Men jeg har altså forudset teksten bro. Jeg skulle lige sange hele sangen, mand. Kæft, det er sygt. Og jeg ved godt, at jeg ikke skal kritisere for det, fordi så får jeg bare slet ikke nogen subscriber, eller views, eller like, eller... Jo, jeg får godt nok nogle like, men det er fandme ikke de like, jeg vil have. På en af mine videoer, jeg har slettet selvfølgelig, der fik jeg 100 med like. Ja. Mest fordi, ikke mine venner kom og sagde, ja, det vil jeg ikke sige. Men i hvert fald noget ubehageligt, og jeg dengang vidste jeg ikke helt, hvordan jeg klippede ting ud af sådan, så det var heller ikke så noget. Ja. Det var faktisk slet ikke godt. Okay, ingenting. Vores mission er at finde et godt gennemsted. Nej, det magter jeg ikke. Når vi finder myrderen, så for satan. Og når Srippen er død, så Srippen aldrig kan finde ud af en våd mand. Srippen er så nubbet, at han kan skyde sig selv i røven med en pære. Hvorfor kan heste ikke blive elektrikere? Fordi de altid taber pæren. Eller taber pærerne. Okay. Vel, jeg skal lave nogle joke på tidspunkt. Din måde joke er sådan noget. Det er sygt. Du der. Okay, lad mig se. Din måde joke, jeg kan faktisk følge nogle af nu. Jeg har bare ikke følt så meget op på den. Men de må altså både, altså husk nu, det er til os. Altså vel, det er bare fordi, de keder mig. Og det er ikke til jeres. Okay, så fuck det, så siger jeg det. Det er rimelig skræk. Okay, jeg siger det bare. De var altså fed af hendes blodtyperne til det. Altså, så har man kraftigt med også en fed data. Men det er der ingen. Det er fysisk umuligt. Ja, det er fysisk umuligt. Og jeg ved godt, at jeg får nogle nedlag på grund af, at jeg lige sagde det der, så jeg tror bare, at jeg klipper ud. Eller gør jeg? Spiller jeg ud af? Okay, nu har jeg faktisk, ja. Ja. Bare nej. Det var Satas. Det var det sgu da godt, jeg ikke gik hernede for at lege Dr. Brown. Jeg tror heller ikke, jeg skal være dernede her, for det går ikke særlig godt dernede. Jeg kan godt... du der. Jeg kan fucking møde dig, mand. Har du mistet din møde? Så er det fandme Bilka, du skal komme til. Bilen er importeret, hvor kan jeg afhentes? Så er jeg fandme sagt lige nøje. Du der, jeg er fucking sikker på, at du med dig. Ja, jeg har vi taget en anden vej. Ude herfra. Det er dig, det frække dyr, mand. Det står alle og alle.
Okay, nu gør vi alt det her munker her. Hej, jeg vil fandme ikke lege med dig. Hey dude. Hvem kommer først op? Hvem kommer først op? Isana, han har diarré på. Jetta, du er fucking nørd. Jetta, du er en fucking noob. Nej, det er døden, mand. Døden, mand. Jamen, fik jeg 100 XP? Jeg ved ikke. Ja, hvis vi skal dræbe mere, det kan jeg godt lade være med. Fordi, så får jeg ikke en skid XP, mand. For den her. Fucking røv. Ja. Og jeg hævler bare det der lort ind til, så hvor flere han dræber. Det er jo win-win for ham. Okay, ja, det var fucking dumt. Det der grin, det verden mangler altså. Okay, det er det verden mangler. Nå, jeg er desuden, det har jeg faktisk sagt på tidspunkt. Jeg har tænkt mig på tidspunkt at vise det, jeg spiller med. Og den fucking computer jeg spiller med. Jeg skal jo snart have en ny. Det kommer an på, hvis jeg bliver lidt mere på børn, så jeg kan spille nogle flere spil, som Ark, eller sådan. Den her kan godt spille GTA, så det er fint nok. Så jeg kan godt lave nogle GTA-videoer. Vi går ind på skriverbarn i GTA. Ja. Så jeg der ikke ved, hvor den ligger. Hvis I har den der høj hæl på jeres map, ikke? Kør hen til det og gå ind på. Så er der igen på en skriverbar, der er hyggeligt. Jeg sværger, det bliver hyggeligt. Hyggeligt. Det var satans, jeg gik lige forbi lortet, og så... Jeg havde faktisk lidt forudset, at han var myrdet. Okay. Jeg ved godt, at det her video bliver fucking kedeligt. Hvis ikke så det bliver, at det her fucking kedeligt video. Det kan jeg godt love for. Så han der lavede det. Okay, hvad er det for at høre det? Tak, du dræbte ham. Jeg gør dig en tjeneste. Lad være med at dræbe mig. For fuck's sake. Der er kun 2 tilbage. Udover myrderne, men seriøst? Så må komme nok noget. Nej, fy for satan. Nu kommer han. Han kan ikke klare det. Okay, der er faktisk 3 udover myrder, men... Jeg kan ikke klare det. Ja, hvis du snart stikker en af de her ned, så lover jeg for, at jeg tager den her kniv så langt op i rømmen på dig, så der føler den til dit barn. I Roblox. Hvis du får noget børn i Roblox, kan man bruge få sådan et barn i Roblox. Det var fucking mærkeligt, hvis det var, ikke? I Roblox kunne sådan et, hvor man kunne have kærester og bedste venner med. På at overveje det. Altså, og man faktisk kunne blive kærester med sin, eller blive vold med sin kæreste, man inden det spil, man. Og så får man sgu lige barn, og så står man lige og tænker, hvad fuck er det der for noget lort, der kom ud af den der. Det er jo sandt. Jeg gider ikke at føle mig sådan noget lort, gør man. Nej, nu går du herind. Du munker hende ikke. Oha. Jeg ved godt, det kun er ham tilbage nu, hvis. De timer! Nube. Det der kan han fandme godt af med. Kan han fandme lære det. Ikke at team med nogle fucking folk. Jamen, Jørgen. Så kan du lære ikke at team. Ja, og ham der, han er mygget, han går bare. Ja, se, så kan du jo se. Det var fandme ikke en god idé at team med folk. Ja. Hør bare det. Kan du lære det? Nej, det går man altså ikke frø, tror jeg. Ja, det er sådan her, det ser ud, når det er en myrder har gjort noget dumt. Myrder er faktisk inde i et myrderrum. Det er fandme godt. Det er nyhederne og sensationerne. Og har I hørt, at Mobbe er død? Wait, Mobbe? Jeg har tænkt mig at lave en video hvor det. Jeg sender billeder op af Mobbe, hver gang jeg siger Mobbe. Nej, har men ripsted i Mobbe. Og den her video kommer til at hedde Roblox myrder savner Mobbe. Ej, den gør. Jeg ved ikke, om den er stavet til.
Eller jo, nej, faktisk ikke. Jeg vil ikke løbe. Jeg er fucking ormangol, tror jeg, man kalder det. Okay, jeg er bare åbent. Du steder i ormangol. Jeg ved, hvad jeg laver senere i dag. Jeg laver et spil, hvor vi spiller The Conquest 3, hvor vi skal... Ja, jeg ved ikke, hvad vi skal. Jo, nej. Vi har 20%, er vi blevet mere der? Er I klar, faktisk? Jeg stikker jer ned til 155 også. Jeg stikker jer så meget ned, at jeg skal op i 100 dele, og når jeg skal op i 100 dele, ikke? Så ikke ind i køleskabet, mand. Det vil sgu da svare til, at Lins Kiste begynder at gå ind i det der... Ja, hvad ved jeg. Og det vil jeg heller ikke vide. Jeg vil gerne finde ud af, hvor han det der møller mig. Han er bird. Nej, du møller det sig selv. Det tror jeg faktisk. LOL! Nok med sig selv, med. Eller, så ved jeg ikke. Det giver faktisk mening. Så. Hvad er der nu tilbage, jeg kan lege med? Lad mig se. Ikke nogen. Wow. De der fodspil har jeg ikke set før. Jo, hun gør. Det er jo svært, at de gør, han er gået den her vej, ham der har lavet det. Jeg får næsten... Der er det! Flægt! Jeg får noget andet. Okay. Jeg har ikke fundet nogen flere. Også mest fordi jeg ikke ved, hvor alle hænder rummer af den her bane, så jeg finder nok aldrig ham der dig. Ham der tilbage, hvis der er han ikke til på. For shatters. Matches! Og så er jeg, der har spillet det her spil, eller mens jeg er gang med den her video. Wow. De er fandme professionelle. Altså hvis der er i fandt det der gennemsted, jeg aldrig nogensinde kunne få noget. Ikke for noget. Hvis I ved et gennemsted, jeg ikke ved. Please, skriv det. Skriv det. Så lyder det, når folk gemmer sig for noobet. Noob. Look at this, noob. Bitch. What the fuck? Men jeg tror også, jeg skal til at runde af på den video. Jeg siger hej hej. Kat, kan du også sige hej hej?